Hej, det er Lone fra Kråkunst. Jeg vil gerne i samarbejde med Stof & Sy præsentere jer for Premiere Plus 2 Software Newsletter for april 2018. Nyhedsbrevet i denne måned handler om borders, altså forskellige muligheder for at lægge border omkring et eller flere broderier. Jeg har åbnet mit embroidery og er gået hen på fanebladet Border. Har fundet et broderi først, og så er jeg gået hen på fanebladet Border. Og her har vi mulighed for at indsætte en ramme, altså en bord omkring vores broderi. Den del, der ligger herover, det er en underline, altså simpelthen en linje under broderiet. Den skal vi ikke bruge her. Det er den del, der ligger herover. Jeg har mulighed for at sætte en bord på med satinsting, med motivsting, med stikkesting og med trippelsting. Og jeg har mulighed for at vælge en afstand til min bord. Jeg har mulighed for at vælge, om jeg vil have runde hjørner, rundede hjørner eller ej. Og jeg har mulighed for at lægge et stykke applikationsstof nedenunder. Jeg har mit motiv markeret. Og så trykker jeg Apply. Og så får jeg en ramme omkring, der ligger 6 mm uden for min markering. Og jeg har i det her tilfælde har jeg firkantede hjørner. Hvis jeg trykker Ctrl-Z og prøver at trykke Rounded Corners, og så trykker Apply, får jeg den samme ramme omkring, men jeg får afrundede hjørner. Jeg trykker lige Ctrl-Z igen, og så kan jeg prøve at trykke på Motifline. Og hvis jeg bare trykker Apply nu, så får jeg stjerner. Men hvis jeg går ind under Options, så har jeg mulighed for at vælge alle de her forskellige motivsting, som vi jo har inde i vores program. Både Universal, dem jeg selv har lavet, Fafs og Husqvarnas sting, ligger alle sammen herinde i. Og der har vi jo nogle forskellige muligheder for at kunne tilpasse de her sting. Jeg siger bare, nu tager jeg hjerterne, og så siger jeg OK, og så trykker jeg Apply. Og så får jeg en hjerteramme omkring. Men det er sådan cirka det, jeg kan gøre herinde i embroidery. Hvis jeg så til gengæld går ind. Jeg tager lige og kopierer denne her. Hvis jeg så til gengæld går ind i Modify, altså det program hernede med saksen i. Og så skal jeg lige have pastet min blomst ind. Han ligger der. Og går hen på border herhenne, så har jeg en hel række yderligere muligheder. Jeg har stadigvæk mulighed for at lægge en ring omkring eller at vælge stingtypen her. Men i stedet for, som jeg går lige tilbage til her, og så sætter jeg lige en. Her havde jeg kun mulighed for at lave en firkant eller en firkant med rundede hjørner. Inde i Modify har jeg mulighed for at lave alle de her forskellige shapes. Med og uden applikation. Jeg skal nok lige prøve at huske at lægge en applikation indenunder. Jeg har alle de her muligheder for at tegne en applikationsfigur. Jeg kan for det første så kan jeg bare tegne en frihåndslinje herude i frihånd eller sætte punkter. Men jeg har også mulighed for at tegne alle de her forskellige motiver. Hvis jeg nu siger, at jeg vil have en fisk, så tager jeg og markerer fisken. Og så går jeg og skal lige have markeret den der, det er den, jeg gerne vil arbejde med. Og så kan jeg simpelthen tegne en fisk rundt omkring her, og jeg kan ændre på størrelsen af den. Kan jeg gå herover og vælge hvilken form for bord jeg vil have lagt på. Om det skal være en bord, der ligger udenom den ting, jeg har tegnet, inden i den ting, jeg har tegnet, eller det skal bare være oven i det, jeg har tegnet. Her simpelthen vælge, hvor jeg vil have min bord til at ligge, og så får jeg lavet min bord. Den er så lige lidt for stor til at kan være i rammen, men det her, det var ligesom ideen i, at jeg simpelthen bare kan tage en shape herinde, en hvilken som helst shape. Jeg kan også gå op, og så kan jeg lave sådan en her. Skal vi have den markeret?
Så får jeg lavet sådan en der, og så kan jeg trykke på den der, det giver det samme, så længe jeg ikke har applikationsstof under. Vælger jeg nu at sige, at jeg vil gerne have som applikation, så skal jeg lige have valgt et stykke stof. Og jeg siger OK. Og så tegner jeg tegner igen. Så har jeg den her. Jeg har også mulighed for simpelthen bare at lægge en kant direkte rundt om mit broderi. Så jeg bare trykker nu, så ligger den simpelthen en fin lille bord omkring. Og så skal jeg vælge, hvordan jeg gerne vil have den til at ligge. Jeg vil gerne have et eller andet sting. Lad os se, hvad vi kan finde. Jeg vil gerne have nogle andre sting. Den siger OK til. Og der havde jeg så lige en applikation med. Det var måske ikke lige... Men det kan jo selvfølgelig godt ske. Det var en fin ting. Men jeg tager lige at gå baglæns alligevel og finde, at jeg ikke skal have en applikation. Sådan. Så kan I se her, at nu har jeg simpelthen fået en lille fin bord rundt omkring mit broderi. Jeg kan også lægge yderligere en bord rundt omkring den her. Og det kan være, at jeg gerne vil have den til at være sådan der. Så har jeg sådan en ekstra bord, og så kan jeg lægge en bord mere på. Den tror jeg. Så kan I se her, hvordan jeg kan ligesom lægge borderne uden for hinanden. Jeg kan også lige prøve at gå tilbage, fordi jeg kan også ændre på afstanden, hvis jeg nu siger, at jeg vil kun have 5 mm, og så skal det være en triple. Og så skal det være sådan der, og så gør vi sådan der, så kan I se, så kommer der pludselig sådan en på. Så kan jeg sige, at jeg vil have en satinbord udenfor, og det skal være sådan der. Og så får jeg en satinbord. Så der er meget større variationsmuligheder her for at lægge border på i et andet, eller på en anden måde, end det vi har inde i embroidery, hvor vi har mulighed for at lægge en firkantet bord på, eller en firkantet bord med rundede hjørner, med selvfølgelig med eller uden applikationsstof under. Hov, det var lige derhen, jeg skulle. Så borderne giver mange sjove muligheder. Der er masser af muligheder for at lege. Der er masser af muligheder for at skabe nogle utrolig smukke broderier, hvor man kan udbygge de broderier, man allerede har. Og så er der jo mulighed for, at man kan bruge det her til at lave labels med. Ved at lægge border rundt omkring broderier, som man vil bruge som labels. Eller lapper, hvis man har brug for en bukselap. Og synes det her broderi, det er et fint broderi, så har man jo mulighed for at lave det her om til en bukselap på den her måde, på en nem og hurtig måde. Og der kan man jo så igen, hvis man lægger noget applikationsstof nedenunder, så har man jo altså ret hurtigt en bukselap, som er helt unik i forhold til det alle de andre, de har. Jeg håber, I har lyst til at gå ind og lege lidt med borderne i jeres program. Og så vil jeg glæde mig til at præsentere jer for maj måneds nyhedsbrev om ikke så lang tid.